Jeg holder mig der underlige ting. Så i dag så bliver det noget fra den her bog, Unyttig Viden. Der er mange ting, vi ikke ved, men som kan være rare at vide. Som for eksempel, vinbunden og vinsmageren Ilja Gort har forsikret sin næse for 5 millioner euro hos Lloyds. Han har accepteret følgende betingelser for forsikringen. Han må ikke køre motorcykel, bokse, arbejde som ildsluger eller knivkaster. Ved det officielle verdensmesterskab i gummistøvlekast, kaster mænd med en størrelse 43 og kvinder med en størrelse 38. Og så vil jeg lige sige, at her på Fanø, i de dage, hvor der er travfestival, der er det faktisk verdensmesterskaber i umbraconøglekast ude på stranden. Det er lidt vildt. Jeg kan ikke huske, jeg mener, den mænd kaster med, vejer 4 kilo, og var der 2 kilo for kvinder og 1 kilo for børn. Men hæng mig ikke op på det. Men det er altså verdensmesterskaber her på Fanø også. Og så 65 af alle mænd køber de kopperbukser, de har haft med i prøverummet. Det samme gælder kun for 25% af kvinderne. Sean Connery blev i 1950 Scots mester i bodybuilding. Ja, det kan man bare se. Rødhårede personer føler smerte stærkere end folk med anden hårfarve. Når isbjørne er på jagt, gemmer de sig ved at holde lapperne op foran deres sorte næse og knibe øjnene sammen. Og så... Rod Stewart har arbejdet som graver på en kirkegård. Det er altid godt at have noget i baghånden, selvom jeg nu ikke tror, at han nogensinde bliver uaktuel. Også på tegnsprog har man regionale dialekter. Og Cola Light vejer faktisk mindre end normal cola. Og det er ikke strafbart at bryde ud af et fængsel. I England findes der en telefonhotline for dommere, kun for dommere, som selv har begået lovovertrædelser. Og IKEAs tæpper er alle opkaldt efter danske byer. Og kvinder med plastikopererede bryster har 73% højere sandsynlighed for at begå selvmord end kvinder med naturlige bryster. Hold jer fra plastikkirurgien. Og kvinder med smalle hofter og store plastikopererede bryster kaldes i USA for tits and sticks. Bob Dylan arbejdede ved siden af sin musik som vinbonde. 95% af havet er stadig uudforsket. Jeg så siger, at den her bog den er fra 2018, så det kan godt ske, at ja, det er blevet anderledes. Elefanter kan afgive op til 50 kilo afføring på pjat. Elefanter kan afgive op til 30 kilo afføring på én gang. Lydløse prutter lugter i reglen mere end højlytte. Og det er rigtigt. Hvis en kat skulle have dækket sit energibehov kun ved at spise mus, skulle den spise 8-15 mus om dagen. En mus indeholder ca. 30 kalorier. Og så tænker jeg på, jeg har to katte. Hvad de spiser udenfor, det ved jeg sørme ikke, men jeg får i gennemsnit en mus eller en mosegris leveret per dag. Og nu, når det er forår, så kommer der også kaniner til. Hovedløse kaniner, det er ikke særlig rart. Verdens korteste krig varede blot 38 minutter og fandt sted i 1896 mellem Storbritannien og Zanzibar.
Jeg går ud fra, at det var Storbritannien, der vandt. Verdenshistoriens første strejke blev gennemført af egyptiske gravarbejdere ca. 1160 før Kristus i det gamle Egypten. Og det ved jeg hvorfor, fordi jeg har lige været dernede. Og det var Ramses den anden. Han holdt rigtig meget af at føre krig. Og det med at føre krig, det koster penge. Men det var jo også vigtigt, at der blev bygget gravet til de faraoner og deres familiemedlemmer. For livet efter døden var faktisk vigtigere for de gamle egyptere end livet før døden. Og ude i ørkenen, der boede de her gravarbejdere sammen med deres familier. Og deres løn, det bestod af naturalier, mad og olie og vand. På et tidspunkt så brugte Ramses så mange penge på det her krig, så de havde ikke fået deres løn i 3 uger, og så strejkede de. Ikke tale om, de ville arbejde videre. Og de vandt, og det kan jeg jo godt forstå. Hver tredje cigaret, der ryges i verden, sidder i munden på en kineser. Halvdelen af verdens 7.000 sprog er i fare for at uddø. Det er jo ret skræmmende. I USA har man som almindeligt arbejdende menneske i gennemsnit 14 feriedage om året. Eller mindre end det halve af en normal dansk arbejdstager. Pythonslanger sover 18 timer om dagen. Så man skal bare sørge for at komme forbi den, mens den ligger og sover. Og den første bank for muslingepenge åbnede i 2002 på Papua Ny Guinea. Ja. Se, det var en masse god viden. God søndag.